har klippet den ene pole grøn dreng. Klipper jeg den anden. Det gjorde jeg egentlig startet kameraet. Så kom jeg i tanke om, at I nok gerne vil se, hvad det var, jeg lavede med dig. Tredje og sidste, ikke? Klipper foran øjnene. Ja. Klipper om i numsen. Der sad også noget skidt. Ikke? Klipper så lorten ikke hænger fast. Det gjorde den allerede. Der hang faktisk lidt lige lidt lort fast. Klipper foran tissemanden. Lad os se engang, om vi kan. Sæt kameraet, så I faktisk både kan se valpene og mig. Nu må vi se en gang her, om det kan lykkes. Så. Klipper hårene foran tissemanden og lidt op ad maven, stusser jeg, fordi jeg har en tendens til lige at ramme sig selv. Der er ingen grund til at få det med ind. Slutter med at give dem en behandling i ørerne mod øremider. Ikke fordi jeg tror, de har øremider, men fordi der er mange... Fordi der er mange dyrlæger, der mener, at fordi vores hunde render ude, hvor de hele tiden får jord ned i ørerne, så får de unormalt meget skidt i ørerne. Mere end hvis de boede på beton eller en almindelig græsplæne, og ikke fik lov til at grave i jorden. Og fordi vi er trætte af at høre, at folk siger, at de eventuelt har haft øremider her hos os, selv at de lige var ved dyrlæge, faktisk ved dyrlæge går, og der havde de heller ingen øremider. Men alligevel så behandler vi dem, fordi så har vi simpelthen dokumentation for, at vi har behandlet dem. Så næste levende billede, det var grøn, og her har vi turkisblå eller lyserblå. Og jeres halsbåndsfarve ligner hinanden. Og så neglene bliver klippet hver 14. dag. Ja. Nu er det faldet ned. Bagpilsneglene. Så. Bagefter. Så. Hvordan det skal, det kan man faktisk ikke. Det kan man ikke. Man må godt prøve, og man kan prøve at sprælle, og man kan komme ned. Men man kommer ikke ned. Nej, prøv at sætte der. Prøv at sætte der, det var godt. Bagefter, når jeg er færdig, så klipper jeg lige poterne her under 30-puderne på dem, der trænger. Han trænger for eksempel ikke. Han har ikke så meget pels. Jeg tænker lidt, at grøn, vi havde op før, at han ville for eksempel faktisk have brug for at blive klippet under 30-puderne, sådan at han bedre kan stå fast, så der ikke kommer noget hår ud over hovedet. Nu kan vi lige prøve at se lyserblå her for eksempel. At, jeg ved ikke, om I kan se det, men nu hænger jeg måske også lidt ubehageligt i luften her. Men I kan se her, at hans 30 puder står helt frit. Der er ikke rigtig noget hår ned foran. Nej, det er varmt herinde. Det er altså også noget at komme udefra og så komme ind i det her 25 grader varme rum her. Vi mangler lige at klippe nummeren. Og der har du heller ikke så meget hår, men vi klipper lige det, der er. Sådan der. Og så er det der irriterende med ørerne. Jeg er ked af det. Sådan der. Sådan der. Så er du færdig. Jeg bliver ikke populær af det her. Vi kigger lige dig igen, grønt, som vi havde før. Så prøver vi lige at gå hen og kigge på hans poter en gang. Så kigger vi lige herunder, om hans 30 puder trænger lidt. Jeg håber, kameraet kan se det. Trænger lidt til at blive stusset. Så for at han kan stå maks godt fast, og i øvrigt, at der ikke hænger alt for meget væske fast, når han skal ind, og han skal have tørret poter, og det tager for lang tid. Det er første gang, de skal prøve det her. Og det gør, at de ikke altid synes, det er så sjovt. Så er det heldigt, at jeg synes, det er sjovt. Ind mellem 30 puderne, og hele kanten rundt, så poterne bliver helt fri for hår.
Ja, så føles det lidt ligesom at gå med ekstremt glatte strømper på. Prøver vi lige at vise forskellen på den, der er klippet, og den, der ikke er klippet. Nu er den klippet. Skal vi se, om vi kan sætte dem op ved siden af hinanden, om det kan lade sig gøre. Kan du lige hjælpe mig, Grøn? En klippet, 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 ikke klippet. Så sådan ser det ud, så er de nemmere tørre, og jeg har altså også klippet. Det er lidt underligt at sidde og filme her, og så holde hunden på den her lidt ærkævde måde. Ind mellem tæerne har jeg klippet, og så har jeg klippet hele vejen rundt langs kanten med maskinen. Ikke? Jeg tror også, Grøn er træt af, at han ikke kan komme ned og tygge på de der lækre tykke ting, som de lige fik lov at få her. Det afledte lidt med. Der er måske nogen, der tænker, hvorfor er det, det ikke generer ham? Hvorfor bliver han ikke mere bange? Men det er blandt andet, fordi det er mig, der gør det. Og han er vant til, at når jeg starter på noget, så fuldfører jeg nu. Så nu kommer der lidt her lidt protest. Og så venter jeg bare lige, til han slapper af. Sådan der, så fortsætter vi. Jeg har ikke noget mod de prøver. Jeg tænker faktisk næsten, at det er, kan man sige, et sundhedstegn, at man prøver ligesom at, når man tænker noget er lidt irriterende, at gå sin vej. Men det synes jeg også meget smart, at han får lært allerede, fra han er lille af, at, at han ikke kan påvirke os til at holde op, når vi laver pelspleje, for eksempel, ikke også? Eller vi generelt laver noget, det er jo godt, hvad jeg siger. Ikke også? Ja, så kan du komme ned igen. Så er du god til det. Og dig har vi haft. Så snubber vi lige dig her. Bitte Fims, undskyld, lige midt i maden. Så sidder du lige der, Melvin. Det var godt. Melvin er jo fra et andet kul, det kan jeg godt se. Han er meget større end de andre. Og han er endda yngre. Han er i hvert fald en uge yngre end de andre her. Men han er en anden type. Han er en flapdoodle F1. Det var godt. Annonce. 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 Det er gul, vi sidder med. Det er ganske gul. Jo, det er gul, vi sidder med. Hvad var det, du skulle have? Var det dig, der skulle have Maggie? Det tror jeg, mor, det var. Skal du være med? Hvad? Er du en vandmaskine? Nu skal I ikke bide mig i tæerne, vel? Bøller. Bøller, bøller, bøller. Bøller, bøller, bøller. Ja, må vi se dig, Maggie Mus? Du trænger lidt. Ja, du trænger lidt. Vi skal have reddet den ledning der. Så. Heldigvis så er de så optaget, når andre de ikke havde opdaget ledningen, der var nede på gulvet. Det kunne altså være lidt farligt. Så. Lille mus. Ja, det er lidt irriterende, ikke? Ja, det er lidt irriterende. Okay. Ja, det er godt, skat. Du er god til det. Vi kan få lov at gøre bagbenen her. Og det her, det kan man gøre hver 14. dag. Så kan man lige fjerne de her hår under poterne, foran øjnene, i numsen, klip negle. Ikke også? Så de kan kigge ud fint. Du er så køn. Sådan en lille nosetrop. Så mangler vi kun de der irriterende noget med ørerne. Det er jeg ked af, skat. Det er jeg ked af. Sådan der. Åh, mor sidder. Kunne du være omkring? Ikke? Du er godt. Du er godt, prinsesse. Så.
Liv. Liv. Hva? Jeg er lige så rød. Jeg er lige så rød. Hvad må du skal have? Din mor har ikke helt besluttet sig. Nej. Godt. Nej. Det bliver også sådan, altså en ting er, at vi skal lave sådan alt muligt ved den. Men det er også lige så meget det her med, at de var altså lige godt i gang med noget andet. Og mor var jo færdig. Mor var jo ret færdig. Ja, det. Men det, nej. Du kan ikke gå. Jamen, det Hold lige med det. Vi skal lige være færdige. Jeg skal lige se. Fik du den med? Jeg tænker dig, skal du prøve? Vil du gerne prøve? Så har du også varmt, ikke også? Ja. Nå, prøv at høre, jeg er ked af det. Men du skal altså klippe dine poter, også om du hverken gider eller har tid. Vel? Så spiser de alle godbidderne, mens du er på mor. Vent lidt. Hallo. Hvad? Har du taco? Har du taco? Har det ikke? Det skal blive så fint. Jo, det skal blive så fint. Ja. Man tænkte, hvis I var afledt med noget, så tisser de heller ikke på gulvet, hvis nu tiden den gik lidt. Ikke også? Endte det godt? Ja, det er helt fint. Ja, det gjorde sig. Det er endt fint. Så kan du gå videre med dit liv. Hvad med dig? Hvordan har vi haft dig? Nej, det har vi ikke. Godt. Starter vi lige med at give dig en ovenpå. Hov, jeg glemte at drøbe hendes ører. Jeg glemte at drøbe lyserøds ører. Nu bliver hun sur på mig. Og klipper foran, sådan at deres øjne får al mulighed for at se ud, uden at der er hår op foran. Numsen havde ikke noget skært. Sådan der. Og neglene. Du har heller ikke så meget pels, men grå. For sødt. Var der en, der fik ørene i maskinen? Foran på din tissemat, der var der lidt for meget hår. Sådan. Under poterne. Nah. Måske lidt. Måske en lille smule. Vi tager en lille smule. Hvad laver de? Var det jer selv, der lavede klar? Så grå. Så lige det der med ørerne.
Det er noget nyt, når vi begyndte på det her med ørerne. Sådan for et års tid siden cirka. Fordi at vi fik henvendelser fra kunder, hvor dyrlægen havde sagt, at hun skulle i behandling for øremider, og så skulle de rende dernede og blive drøbet. Så tænkte vi, nu drøber vi dem endelig til afsted, så kan dyrlægen ikke sige, at de ikke er blevet behandlet. Sådan der. Ja. Nå, vi se. Jeg tror, jeg mangler dig, blå. Undskyld, jeg forstyrrer. Lille blå dreng. Ja. Hvor ser det ud som noget klør det? Irriterende det, at jeg har puttet ind i dine ører. Det er det faktisk også. Jeg ved det faktisk godt. Men det er det. Måske igen. Jeg må pikke på. Pik, du kan på. Vent det. Så. Og en pille. Du skal også have en pille. Glæder du dig til at få en pille? Glæder du dig til at få en pille på ormen? Vent lidt. Farvel til den. Nu skal jeg ikke spytte den ned. Nej, jeg skal ikke spytte den ned. Sådan. Ja. Foran på tissemanden. Og kigger nummer. Den har vi taget. Så kigger vi i poterne, se om de trænger. Nej, det kan vist ikke betale. Så det må din mor og far gøre. Om et par uger, så har du nok også fået så meget pels, at du skal klippes i gang. Ja. Den lille prins. Den lille prins. Det er du. Ja, den lille prins. Og ned med dig. Ja. Så er der mine egne tøser tilbage. Det er det Juno. Den røde. Som har flere forskellige pletter hen over ryggen. Den kalder vi Juno. Ja. Har du ikke tid? Går du lidt midt i det? Du er en stor pige, ikke? Du har spist meget mad. Din negle er også lidt længere end de andres, ligesom at du er simpelthen vokset noget mere. Du er nødt til lidt, men du kan ikke gå. Men du må gerne prøve. Prøv bare alt det, du vil. Ja, det var godt. Alt det, du vil, må du prøve. Ja, det er i orden. Tæverne kan jeg også godt finde på at klippe lidt hårene hernede omkring.